Velkommen til. Mit navn det er Andreas Kali. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi. I dag skal vi kigge lidt på Justin Rose, som er... Han er vel nok kendt for at være en af dem, der lige vil sige, er bedst til at ramme bolden nu. Både i statistikkerne, men også... det virker som et golfsving, som de fleste de godt kan lide at kigge på. Jeg har sat et par kasser rundt omkring den her, det her kamera. Det har flyttet sig en lille bit smule, mens videoen er taget. Så jeg har sat en lille blå kasse rundt om tistedsmarkeringen ned til venstre for ham. Så jeg har sat to streger på hans hofter, og så har jeg sat en kasse rundt om hans hoved, bare for at se, hvad retning hans hofter flytter sig i, men også for at se, hvad vej hans hoved flytter sig. Så jeg skal kigge på, hvad jeg synes, at Justin Rose han gør rigtig, rigtig godt i sit golfsving. Så lægger jeg mærke til et par ting. Jeg lægger mærke til, først og fremmest, når han svinger tilbage, så begynder han, når han drejer sine hofter, så flytter de sig ikke sidelæns væk fra målet. Hvis de gør noget, så flytter de sig en lille bit smule nærmere målet. Eller i hvert fald, så drejer de kun rundt om deres egen akse. Så der er ikke nogen sidelæns bevægelse, i hvert fald ikke væk fra målet. Det hjælper ham også med at holde hovedet stille, så hans skulderdrejning, eller aksen ind i midten, hans skulder, den også er stabil og ikke flytter sig fra side til side. Og så er det næste, jeg lægger mærke til, som er noget, som jeg føler, jeg i hvert fald arbejder rigtig, rigtig meget med i mine lektioner. Det er overgangen fra hans tilbagesving til hans nedsving. Der begynder han stille og roligt, der tegner jeg lige en pil nu her. Der begynder han at lave tryk den her retning med hans venstre ben. Så han trykker nedad til at starte med hans nedsving. Det gør, for det første, han trykker sin, kan man sige, hans vægt, hans venstre knæ, det trykker han nedad og fremad, næsten ligesom hvis han trykkede en coladås flad. Det gør, han får fat i jorden bedre, og det gør også, at han har noget at sætte af med. Men det, jeg synes, det gør, som er næsten det aller vigtigste, det er, at det flytter hans hofte mere sidelæns og i retning af målet. Det vil sige, det hjælper ham med, i hvert fald at få stabil kontakt. Man kan se i forhold til det lille tisted her, så er kameravinklet. Kameraet har flyttet sig en lille bit smule fra, hvor det startede. Man har stadigvæk rykket hofterne sidelæns. Rimelig markant. Og når han så rammer bolden, så vil jeg sige, så er hans hoved er stort set tilbage, hvor det startede. Men hans hofter har flyttet sig markant til venstre. Samtidig med, at de har roteret, samtidig med, at de har strækket. Med de har strukket sig ud. Jeg synes, jeg ser rigtig, rigtig mange, som roterer deres hofter rigeligt. Men jeg synes, jeg ser ikke særlig mange klubgolfer, som flytter deres hofter nok til venstre. Og jeg tror, en god måde at få hofterne til venstre på, det vil være at føle, når man starter ned i svinget, så begynder man at trykke nedad i sin venstre fod. Det vil sige, at man næsten føler, at man maser en coladås flad under venstre foden til at starte med. Så man får flyttet hofterne til venstre, man får fat i jorden, og så har man noget at sætte af på vej igennem. Held og lykke med det. Med et Go2 Golf abonnement hos Dansk Golf Akademi abonnerer du på holdtræning. Professionel og målrettet træning til en fast lav pris. Priser fra 99 kr. Per måned. Tematræning er en times varighed. Vi tilbyder hver uge på alle vores lokationer et bredt udvalg af træningshold, som dækker over hele spillet. Du vælger selv, hvilke hold du vil træne på, hvornår. Du tilmelder dig holdene igennem vores webshop golfoplevelser.dk, hvor du hele tiden kan se, hvilke hold der er i den næste periode.